Knut fucking Reise. Intense scent. Til mit fjæs. Fedt. Nå, wow. Jeg kan gå. Man gik fucking op. Nej, kontrolleren styrer, hvordan man kigger. Nej, okay, man kan godt bruge. Så meget fucking spændende. Har jeg overhovedet nogen arm? Jeg har ikke nogen arm, men det vil sige egentlig godt i forvejen. Hvorfor det først nu, det gør for mig? Jeg kan ikke kigge væk fra stenene. Selvfølgelig. Og så har man lige titlen. Og så kom mine venner online. Og fyld hele titlen. Hvad skal jeg gøre? Jeg skal gå fremad. Selvfølgelig. Og et gravsted. Og så kom min anden ven online. Jeg skulle have været klar på det her. Vent, kære. Nej, det kan man ikke. Pis. Jeg vil virkelig gerne op på det bjerg der. Jeg vil rigtig gerne op på det bjerg der. Hop intensifies. Hop nu. Og jeg mister kontrollen. Interessant. Jeg har fået et halvt stykke. Og hvad gjorde det? Hold ned. Og mit batteri på duschok er lav. Det er lige det problem. Jeg er så fast. Snyd spil. Get rigged. Jeg ved ikke. Giv mig en boost. Hvad er det der? Jeg vil derhen. Kom herhen. Tingest der. Giv mig et lift. Det er mest sørgelig lift. Tak og så lift. Det er
before me. Flew into cover. Nej, men det er slet ikke sådan... Åh, jeg har lov til TV! Væltede telte. Selvfølgelig. En gravsten der er i vejen, okay, fint. Hvad er det der? Der er noget, der lyser. Jeg vil have det. Jeg vil have det! Giv mig lys, giv mig et liv, du... Nå, wow. Nå! Der er du nok nu med det der, faktisk. Giv mig lys. Tak, og... Hvad er den der? Det var den her ting, der gav mig tørklæde. Men den kan give mig tørklæde. Hvis jeg flyver. Får jeg to tørklæder? Jeg får et længere tørklæde. Ah. Nej. Og jeg er allerede skilt. Der er noget der. Det vil jeg gerne have. Det har jeg ikke nok til. Det kan jeg. Giv mig lys. Giv mig et tørklæde. Så jeg kan fryse om vinteren. Meget vigtigt for mig. Hvad skal jeg have? Skal jeg synge? Ja, selvfølgelig skulle jeg synge, fordi at det giver mening, at man bare lige skal synge, og så fungerer et flag. På en måde, som et flag normalt ikke fungerer på. Det var et lift. Det var de sådan en stor del bedre til. Selvfølgelig. Interessant. Bjerget. Telte. Bukket telte. Flere bukket telte. Den der ting. Hvad end den der ting så er. Hvem er det? Vent på mig. Dig som jeg ikke ved hvem er. Sandfald. Selvfølgelig. Altid et sandfald. Det giver mening. Jeg tror faktisk, det havde set pænet, hvis det var vand. Ret sikker på i hvert fald. Touchdown! Flyvetingester, giv mig...
No wild in the game, wow. Okay. Ooh, very good. Ah! Hello? Oh. Leody! Ah, selvfølgelig! For det er sådan, bror fungerer. Yes! Ah, der er noget her, jeg vil gerne have. Hvem er det? Hej, jeg ved ikke, hvem du er, men hej. Hej. Hvorfor du hvid? Det var ikke min racistisk. Hvorfor du hvid? Jeg har ikke... Det er bare... Hvorfor? Nej, jeg brugte alt min flyvning. Ja, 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 sure. Skal vi være venner? Hvis vi skal venner, så vil jeg kalde dig... Jonas. Kom så, Jonas. Vi skal videre. Ah, okay, det kan jeg godt se, den her kæmpe effekt. Ah, selvfølgelig. Kom, gør dit tørklæde længere. Woo! Join mig i mit forsøg på at lave bror. Hvorfor er han hvid? Jonas, hvorfor er du hvid? Jonas, jeg har ikke noget imod, du er hvid. Det er bare, hvorfor er du... Tørklæde længere. Jeg synes, at drømme mig for tørklæde så langt som Jonas' land. Show off. Ej, hvad? Ah, det er vi ikke særlig gode til. Yes, Jonas. Skider. Ej, skider. Sis. Og den laver to bruger, selvfølgelig, fordi den er lidt større. Sis, Jonas. Bløb. Ah, hej der er der. Oh. Ja, det er en pæn bro, vi har bygget. Og det er checkpoint, det der. Det kan jeg godt lide, jeg gør en checkpoint. Skal også, Jonas, vi skal videre til næste checkpoint. Ja, jeg lærer bare, hvis du har det længere inden for det. Så Jonas, nej hvad, okay, vi går ikke på broen igen, det er min. Fucking flyver over broen. Ved du hvad, jeg skal bare være med sidste spørgsmål.
mere opmuntrende opmuntrende musik kan man altid bruge noget af. Let's go, let's meditere. Vi skal synge vores ekstremt smukke sang først. Et stort telt med et ansigt. Selvfølgelig. Hvad er der galt? Hvor er jeg grim? Eller var det bare fordi jeg ikke var hvid ligesom dig var? Fordi jeg var rød. Det går for mig nu, det ikke er teltet. Efter jeg så den der ting der, det er bare en slags levende væsen, tænker jeg, der kunne bygge ting uden hænder. Bygget alt med deres fødder, hvis de havde fødder. Information. Giver mening. Nej, det gør jeg. Hvad skal jeg bruge din information til? Kom med mig, Jonas. Vi skal på eventyr, min lille ven. Syng med mig.